Anders! Hej! Tusind tak! Hvordan? Det er sådan her! Det er vanvittigt! Det er seriøst, altså, jeg er tør i munden, og det er ikke gået op for mig endnu. Altså sådan helt. Jeg tror lidt, at... jeg ved ikke, om jeg kommer til at sove de næste tre nætter. Det er simpelthen... At det, prøv at det er virkelig sådan... Ja, men det bliver lidt rørt. Det lyder måske lidt blat, men det er sådan helt ned i maven. Der er det vanvittigt at få så stor opbakning første gang, man stiller sig op. Første gang, man stiller sig op i eget musik. Det kan simpelthen ikke beskrives. Det kan simpelthen ikke beskrives. Anders Brøndshøj! Da du hørte navnet, hvad skete der så? Jeg var faktisk, jeg lukkede mig lidt i sådan en boble, inden at jeg hørte navnet, for jeg tænkte, nej, jeg tør ikke tro på noget. Og det så blev, jamen så forsvandt den ene, og så måtte jeg lige ned og... Ja, du faldt. Ja, men jeg kunne ikke, jeg var nødt til bare lige at klappe sammen, fordi det føles meget naturligt, bare lige at lukke. Stort! Tusind tak. Tusind tak.